Vi har set disse billeder igen og igen. De to tårne, Amerikas stoltheder, kollapsede den 11. september 2001. I kølvandet på katastrofen opstod der mange teorier om, hvad der skete og hvad der gik forud for begivenhederne. Den kendteste teori er den officielle forklaring, og den, der er accepteret af de fleste. Nemlig, at al-Qaida eller terrorister skulle have formået at stå bag det hele. Vi har set, hvordan de to tårne styrtede sammen, og her ser vi, hvordan de to fly fløj ind i dem. World Trade Center bestod af 7 bygninger, hvoraf de 2 tårne var de kendteste, som nummer 1 og 2. Pilen her viser bygning 7. Hvad mange ikke ved, er, at bygning 7 også kollapsede på denne dag. Vi ser her 3 film af kollapsen. Niels Haidt, som er lektor ved Københavns Universitet, har studeret fænomenet bygning 7 indgående. Før jeg begynder at fortælle om World Trade Center, så vil jeg gerne understrege, at min indgang til det her emne er naturvidenskabelig. Jeg er naturvidenskabsmand, jeg interesserer mig for virkeligheden, og der er kun én ting, der gælder, når vi skal diskutere det her og i det her interview, og det er facts. Den officielle konspirationsteori går ud på, at Osama bin Laden hijackede 4 flyvemaskiner, hvor de 2 fløj ind i World Trade Center. Så er det meget svært at forstå, hvordan bygning 7 skulle være styrtet sammen på grund af de 2 flyvemaskiner, der fløj ind i de 2 tårne. Og så er det sådan i videnskaben, at hvis man ikke kan forklare det hele, så må man tilbage og finde en anden teori. Så hvis du ikke kan forklare, hvordan bygning 7 styrtede ned, så må vi revidere den officielle konspirationsteori. Og det eneste, jeg ønsker mig i denne her sammenhæng, det er en ordentlig undersøgelse. Der er fortvivlende mange spørgsmål, der ikke kan besvares. Der er for mange ting, hvor man siger, hvorfor det, og hvor spørgsmålene fra officielt hold besvares med tavshed. Hvorfor interesserer jeg mig for 9/11? Jeg må sige, at det jo ikke er nogen speciel interesse, sådan lige det punkt. Det, som interesserer mig, det er, hvorfor i alverden Danmark deltager i angrebskrige. Det kan jeg ikke forstå, og en af forklaringerne må så findes der. Den måde, Niels Haidt holdt sit foredrag på, og det, at han også ved, hvad han taler om, det gør jo, at man ikke bare lige kan vælte ham af sig og ryste væk og sige, at det er en eller anden, der har fået en fiks idé. At det skulle være en direkte følge af 2 fly, der fløj ind i 2 tårne, der stod 100 meter væk. Jeg synes, at Haidt har en god pointe. Det rykker alligevel ved en, uanset om man tager det til sig eller ikke tager det til sig, så efterlader det så mange spørgsmål, som ikke er blevet besvaret, hverken fra officiel side eller anden, som bevirker, at man får noget at tænke over her. Og tale om spænd hele vejen igennem. Det, jeg tror, der er det farligste, det er, at man begynder at konkludere og bruger sit behov for at finde en eller anden sandhed, for velvidende, at man ikke får sandheden. Jamen, så opstår der jo had og hævn og krige og ting og sager, og det er det, der er den egentlige ulykke. Det er alt det, man fik ud af den der katastrofe. Der sker jo noget underligt psykologisk, når man stiller det her spørgsmål. Jeg har jo oplevet, at jeg har ødelagt middage. Jeg har ødelagt ellers hyggelige stunder ved at stille spørgsmålet. Vi ved, at der er nogle flyver, der flyver ind. Vi har en eller anden idé om, at der er nogle hus, der bryder sammen. Og så er der den der bygning 7, som når man ser billederne, så må man jo konstatere, at det ser grumme mærkeligt ud. Jeg har jo ikke forstand på bygninger, så det kan jeg ikke udtale mig om. Men jeg har i hvert fald forstand på én ting, og det har jeg rigtig meget forstand på, og det er tortur.
Både på, hvordan man sorterer, også hvordan man helbreder, også hvordan man straffer bødlerne, og også hvad man skal gøre for at få straffet bødlerne. Det er det, jeg allerhelst vil. Bortset fra at hjælpe selvfølgelig, det er klart. Men altså, det er det, jeg har forstand på, men jeg har altså ikke forstand på bygninger. Bygning 7 var en gigantisk bygning på 47 etager. 183 meter. Det er 3 gange højere end Rigshospitalet i København. Og den havde en grundplan på størrelse med en lille fodboldbane. Et gigantisk hus. Og det sidste tårn styrtede ned kl. 10:30 om formiddagen. Men næsten 7 timer senere, 20 minutter over 5 om eftermiddagen, der skete der det her med bygning 7, som vi kan se her på billedet. Den styrtede ned fuldstændig lodret og symmetrisk. Med frit falds hastighed, som fysikeren kalder det. Det vil sige, at den 47. etage, når den begynder at falde, så falder den, som om der ikke er noget nedenunder. Alt, hvad der helt indtil det tidspunkt havde båret den 47. etage, det er væk. Så 47. etage falder på 6,5 sekunder og lander næsten i sin egen grundplan. Hele bygningen faldt ned og fyldte stort set lige så meget, som grundplanen af huset var. En lille bunke på 2 etagers højde. Vi kan se på billedet, hvordan den falder fuldstændig symmetrisk. Det vil sige, der er ikke noget med den ene side faldt ned før den anden. Og det, synes jeg, er enormt spændende og interessant. Der kan man selvfølgelig enten vælge at sige, jeg bliver ved den gamle forklaring. Det var terrorister, det var Al-Qaida, det var Bin Laden, der gjorde de her ting. Eller man kan tro mod den rystelse, man har fået, og lade det tæppe være trukket væk. Det fundament, vil jeg kalde det, som man ellers tænkte ud fra. Det er man nødt til at forlade. Jeg var skræmt over, hvad det kunne få af konsekvenser. Så kan man sige, at de konsekvenser, det så fik, var så åbenbart inddæmmet til Irak og Afghanistan. Altså, så der er der masser af ting, der tyder på, at det var to særdeles velanbragte flyvemaskiner fra nogle andre menneskers idéer om, hvad man kunne bruge den våbenmagt, man nu havde etableret til. Jamen, hvad enten det har været en planlagt aktion fra CIA's side eller ej, så passer begge dele jo, fordi modellen er der. Pludselig fik de et argument til at lave angrebskrig i Irak og andre steder. Alle termerne, der kommer op der med ondskabens akse osv., den blev skabt den dag der. Så det kom jo lige så tilpas. Der må være noget mere i det her, som vi ikke har fået at vide, og som vi måske aldrig får at vide. Fuldstændig ligesom mordet på Kennedy. Og det er jo lidt mærkeligt på den måde, at hvis man virkelig gør noget, der er så forfærdeligt, så det går ind i det utænkelige, så slipper man jo måske afsted med det. Fordi at der er ikke nogen, der vil kunne tro, at nogen ville kunne gøre noget så forfærdeligt. Og derfor er forsvaret jo allerede skabt, inden at der er nogen, der har sagt et ord i forklaring eller noget som helst. Ikke? Forsvaret skulle komme fra officiel side, ikke? Altså, at det her, det er Al-Qaida, og det er, hvad det umiddelbart ser ud som om. Ikke? Men når man så går ned, og specielt med bygning 7, der styrter sammen 7 timer senere, at det hele er overstået, ikke? Og ikke får nogen forklaring på det, så synes jeg, at det bliver interessant. Ikke? Altså, jeg ved bestemt ikke udfaldet af den her undersøgelse, og jeg kender ikke fremtiden, men jeg føler jo som menneske, at det er en stor opgave at stille spørgsmålet. Men det er enormt angstprovokerende, når man sådan, hvad skal man sige, piller ved hele fundamentet, hele vores virkelighedsopfattelse. Altså hele den verdensorden, der er sat mellem dem og os. Og vi er jo også en del af dem, når vi snakker USA. Og så er der dem på den anden side, der ikke har særlig mange penge, selvom de sidder på al olien, og det er dem. Men alligevel, så synes jeg jo, det er vores pligt som mennesker at stille de ubehagelige spørgsmål. Nu kan jeg jo ikke tale som
kirkens mand, eller som om jeg udtaler mig på folkekirkens vegne, men jeg kan jo selvfølgelig udtale mig som en privatperson og som præst. Sandheden er farlig, og den er ildehørt. Men der er noget, der er endnu farligere. Og det er fortielsen. Og så er der noget, der er endnu farligere. Og det er løgnen. Jeg tror, det er en flok løgnere, og jeg mener da helt bestemt vores egen Anders Busch Rasmussen er indblandet i løgnen også. Ellers man kan ikke få 61 medlemmer af et folketing til at gå ind for en krig, og kun 50 imod. Det kan man jo ikke. Og jeg har også navnene på dem, der har stemt ja, og dem, der har stemt nej. Jeg har navnene, kender deres adresser. Jeg er en farlig mand. Jeg har forstand på, hvilken tragisk udvikling, der efter det, der skete med 9/11, hvilken tragisk udvikling, der har været med hensyn til tortur i USA. Jeg har forstand på, hvem der er skyld i den, og det er Bush, klart nok, og Rumsfeld, Cheney og andre derovre. Dem, som har hørt om bygning 7, der mener man, at den styrtede sammen på grund af mekanisk beskadigelse, måske, og brand. Men hvis man kigger nærmere på de omstændigheder, så er der for det første ikke den store dokumentation for, at bygning 7 blev beskadiget. Den lå 100 meter fra det nordre tårn, og der er ikke nogen dokumentation for, at der var sket nogen videre beskadigelse med det. Og hvis den var blevet beskadiget, så ville den ikke styrte sammen, som vi lige har set på de her billeder, og jeg synes, vi skal se det igen. Fordi det kan man ikke se for tit, de der 6,5 sekunder. Med hensyn til brand, så var der i bygningen sporadiske brande, hister her, små brande. Og det kan man diskutere om meget lang tid, hvor meget de her brande betyder. Men det er aldrig nogensinde sket før den 11. september, eller efter den 11. september, at det, man kalder en stålforstærket bygning, er styrtet sammen på grund af brand. Amerikanske højhuse er bygget op omkring et stålskelet. Altså det er ikke sådan noget, det er stål, der bærer hele molevitten. Og så ligger etagerne som sådan nogle IKEA-hylder mellem en kerne, hvor der er nogle stærke søjler, og så en omkreds, hvor der er nogle lidt svagere søjler. Der er mange eksempler på brande i den slags højhuse. Og her kan vi se et par stykker af dem. Nogle gange, der er tilfælde, hvor de har brændt i dagevis. Flere dage, uden at der er sket noget. Der har ført også været en brand i det ene af de to tårne i 1974. Og der skete ikke noget. Der sætter man bare etagerne i stand igen og fortsætter. Så sådan noget som brand er slet ikke nogen katastrofe. Så hvis vi skal se på det videnskabeligt, hvad for en hypotese er bedst, så passer det, vi ser, bedst med, at det er en kontrolleret nedrivning. Det er umuligt at forklare, hvordan bygning 7 skulle være styrtet sammen af sig selv. Det, der har interesseret mig meget, det er, hvad er det, der gør, at nogen fuldstændig lukker af. Pressen delvis lukker af. Andre folk, der ved besked af videnskabsmennesker og har forstand på byggeri, fysik, kemi, Newtons love osv., lukker af. For en diskussion og en konfrontation med Niels Harrit, en dialog, hvor vi andre kunne sidde og se de forskellige synspunkter, der kom frem. Det synes jeg er temmelig udholdeligt, at det ikke kan lade sig gøre. Troværdighed i de informationskilder, folk modtager, det er dels fra kunstens verden, fra videnskabens verden, og så gør det også i sportens verden. Det er jo så måligt alt sammen, men altså, det er faktisk de eneste informationskilder, vi stort set kan regne med, fordi de ikke har nogen bagtanker i sig. Men alt andet, lige fra det politiske til købmænd, der skal sælge ditten og datten, og til strategiske metoder og økonomiske transaktioner, jeg skal komme efter dig, der bliver rettet baglæns, og man går efter, hvad konklusion man vil have, folk skal tage, og så retter man historien ind derefter.
Det er jo noget nyt, der er sket inden for de sidste 7-8 år, i hvert fald i Danmark, men også internationalt. Og der er kommet en ny debatform. Tidligere var det sådan, at hvis der var nogen, der stillede kritiske spørgsmål eller kritiserede noget, så kom man med modargumenter. Og så førte man en diskussion. Sådan er den klassiske diskussionsform. Men den nye diskussionsform fra magthavers side, det er jo ignorere det. Hvis der er noget, der er ubehageligt eller angriber en, så ignorerer man det. Man besvarer det med tavshed. Og det er jo det værste, fordi det gør jo, at der lige pludselig bliver en masse ting, man bliver vagtsom overfor. Hvis der var hvis man i højere grad forsøgte at svare, så ville man ikke være så vagtsom. Nu her, når der er noget, der er mystisk, så siger man, der er nok ugler i mosen. Og der ville det være rart, hvis nogle af dem, der var ansvarlige for, eller havde indsigt til nogle oplysninger, jeg ikke har indsigt i, kunne komme tilbage og tilbagevise. Og det ser man ikke. Det er tavsheden, der er kommet. Og det gør, at man siger, at vi er altså nødt til at være på vagt. Og hvis det største fupnummer i historien virkelig har fundet sted, så er det jo skrækkeligt, og vi skulle være nogle slemme samfundsborgere i demokrati, hvis vi ikke havde interesseret os for det og grave i det. Min onkel på Bornholm, som havde en købmand, han nægtede at sælge økologisk mad, fordi han var sikker på, at der var hash i. Altså det der ø-mærke stod for hash, ikke? Og man må jo sige, at hele de der ubehagelige spørgsmål, der blev stillet ved miljøet, omkring gift, farvestoffer, kan det have konsekvenser for miljøet, for os som mennesker? Det er jo blevet hverdagstale for alle. Altså selv højrefløjen erkender jo i dag, at man skal værne om naturen, og ikke bare kan bedrive rovdrift. I 70'erne var det et ubehageligt og provokerende spørgsmål at sætte spørgsmålstegn ved miljøet. Nu er det allemands erkendelse, at der er noget galt med miljøet. Og der tror jeg, at vi står lige præcis omkring 9/11 og sætter et meget, meget ubehageligt spørgsmålstegn ved hele vores virkelighedsopfattelse. Det er derfor, folk reagerer med aggression. De seneste 7 år, men i virkeligheden endnu længere, måske skal vi helt tilbage til murens fald, der har vi oplevet en omrokering af magtstrukturerne i verden. Dertil kommer, at den allerstørste ulykkelighed er, at vi har skabt os nogle fjender. Vi har skabt os et fjendebillede i islam. Det er en verdensomspændende religion, som verden over består af 1 milliard mennesker, som for den allerstørste del af dem jo er almindelige, hårdt arbejdende, fornuftige mennesker, som bare gerne vil have en ordentlig tilværelse, som gerne vil have lov til at opdrage deres børn på en ordentlig, fornuftig måde. Folk er som regel bange for tortur. De har det ligesom de 3 små, feje japanske aber, når de hører om tortur, så siger de, jeg vil ikke se, jeg vil ikke høre, jeg vil ikke tale om det. Og det er den feje indstilling, vi skal gøre op med. Det er også derfor, jeg er så utrolig ked af, og jeg synes, det er utrolig skamfuldt, at vi har en statsminister, som er bedste ven med en torturbøddel. Anders Fogh er meget gode venner med Bush, som giver ordre til tortur. Jeg synes, det er utrolig skamfuldt. Ved en kontrolleret nedrivning, der placerer man sprængladninger i bygningen på en måde, således at den falder lodret ned i sit egen grundplan. Og det forudsætter, at sprængladninger er placeret selvfølgelig korrekt, og at de bliver detoneret i en tidsskala, på en tidsskema, meget omhyggeligt, den ene efter den anden, inden for ganske få millisekunder, således at hele konstruktionen falder ind i sig selv, og ikke falder til den ene eller den anden side. Det er svært at lave sådan noget. Vi kan se på det her eksempel, som jeg har med her, hvordan sådan en kontrolleret nedrivning foregår. Og det er der ikke særlig mange firmaer i verden, der kan. Og nu om dagen er det en højt specialiseret videnskab. Altså, man bygger for eksempel man laver en computermodel af huset, hvordan de forskellige elementer bærer, hvor meget belastning er hister her. Og så kan man faktisk i det virtuelle rum, altså så kan man gennemspille hele sprængningssekvensen
i computerprogrammet, således at man kan forudsige, hvordan bygningen vil falde sammen. Og så kan man rette selvfølgelig på den, og det kan man også gøre i sidste sekund. Så kan man selvfølgelig programmere hele forløbet inden for ganske få millisekunder. Og det er godt, og det tager mange måneder, halve år at forberede en nedrivning af den størrelsesorden. Jeg ved mere om beslutningsprocessen op til Irak-krigen, og jeg synes, der er nogle paralleller, som får mig til at gyse. Den danske beslutningsproces op til Irak-krigen, den er jo båret af fortielser og løgne. Det er dokumenteret, det er jo ikke noget, vi diskuterer. Det er et faktum, at den danske udenrigsminister og den danske statsminister har løjet for Folketinget i forbindelse med den alvorligste beslutning, Danmark nogensinde har gjort. Det har ikke haft nogen parlamentariske eller demokratiske konsekvenser. Det er blevet blåstemplet af 2 demokratiske valg sidenhen. De er blevet genvalgt, den regering, som gør det. Så befolkningen er ligeglad. Og det er vel også det samme med 9/11. Folk gider ikke høre om det. Hvis jeg kommer med Irak-krigen, så må jeg holde op. Vi kan ikke blive ved med at høre om det der. Så siger jeg, situationen er jo ikke løst. Der er jo ikke kommet en forklaring. Der er ikke kommet nogen tilbundsgående undersøgelse. Det har man tværtimod lagt låg på. Og man kan sige, på den måde er den ydre parallel til 9/11 på verdensbasis jo det samme. Niels Hareide er indtil nu den, der sådan set bedst har forklaret de der ting. For jeg vil så frygtelig gerne høre nogen, der går ind for, at det er gået sådan til, som det påstås. Og komme med bare en videnskabelig forklaring, der bare nogenlunde matcher hans. Det kan godt være, at det er løgn og sludder, han fortæller, men så er han god til at lyve, og så er jeg god til at være naiv. De andre er ikke, altså militærets folk, vi har jo prøvet det, og bedt oberster og folk inden for håndværket, om jeg så må sige. Og de er, i den kreds, jeg kommer i, der er de i hvert fald ikke sådan nogle, man buer af eller noget. Tværtimod, jeg ville have stor respekt for, at der kom en militærmand og sagde, jamen det hænger sådan og sådan sammen. Og så ville jeg ikke længere tro på Niels Hareide, men der har endnu ikke været nogen militærmand. Man kan sige, at konspirationsteorien opstår jo af utryghed. Og det gør, at man lige pludselig ser seriøse forskere placeret i samme pulje som tossede mennesker, der har fået en fiks idé og en mand med en sag. Der skylder man en gang mellem at lige stands op og sige, hvordan er det med det? Og når der så står en mand som Niels Hareide, der har sat sig ind i tingene, har forsøgt at gøre det, det er fuldstændig overbevist om, fordomsfrit, og dukker op med så mange mærkværdigheder, så kan jeg jo ikke stille mig op og sige, det er noget, jeg får i yderste konsekvens, den amerikanske regering har gjort, det er et inside job. Det kan jeg jo ikke sidde og konkludere. Det konkluderer Niels Hareide jo ikke engang. Hvorfra min verden går, ikke? Lad os nu et øjeblik forestille os, at vi sidder på den anden side af jordkloden. Blandt ikke talibaner, men ganske almindelige afghanske, iranske mennesker på kaffesalonerne og tesalonerne. Altså, man kan jo for sig lige så godt kalde vores officielle forklaring for en konspirationsteori. Altså, det er jo alt efter, hvorfra din verden går, og hvor du kigger fra. Det vigtigste er, at det overhovedet kunne ske. At nogen overhovedet får tanken, at det enten er nødvendigt, at det er en bæredygtig udvikling, at det er en politisk mulighed, eller at man overhovedet kan tillade sig at handle sådan over for mennesker. Om det er den, det er gjort imod, eller den, der har gjort det. Det er sådan set ikke så vigtigt. Det vigtigste er, at der er sket noget, som flytter grænsen for, hvad der er tilladeligt. Hele den der administration, der sidder over i Amerika i øjeblikket med ham bøvehovedet i spidsen, Bush der, det er jo en katastrofe, men det er stadigvæk en naturkatastrofe. Det er bare vanvittigt, at de folk kan få lov til at komme til, fordi de kan spille på den store kollektive tilbageholdenhed. I november 2002, der kom der fra Rumsfeld, som er altså udenrigsministerens kontor, kom der ligefrem opskrifter på, hvilke former for tortur man måtte bruge, og amerikanerne måtte bruge. Og det til trods for, at Amerika har underskrevet FN's konvention mod tortur.
FN's konvention mod tortur, der selvfølgelig totalt forbyder tortur, så kommer der altså fra Rumsfeld kontor opskriften på, I må gerne gøre det og det og det. Soldater, politifolk og hvem ellers. Og jeg var den første, der dengang udtalte, at Rumsfeld er en torturbødel, og han er den værste skole, fordi det er dem, der giver ordre. Det er dem, der giver ordre, og det synes jeg er helt uhørt. Og siden har Bush jo fulgt op på det. Og en af de ting, de anbefalede, var, at man lavede vandtortur. Vandtortur, som er noget af den frygteligste former for tortur, fordi du bliver grebet af en panikagtig angst. Prøv, du trækker vejret 16 gange i minuttet, ikke? Prøv bare at holde vejret, så længe du kan, og mærk selv, hvor bange man bliver. Og det brugte de altså. Der var også andre former for tortur. Og jeg gik ud internationalt i pressen og sagde det her ting, ikke? Og så blev det strammet op jo, fordi det blev jo længere jo værre. Tini har også gjort det. Og når man tænker på, altså, at det ligefrem kommer opfordringer fra dem, der leder USA, så er det næsten ubærligt. Hvis vi ikke kan komme igennem til med et krav om en reel åben undersøgelse til vores politikere og gennem pressen, så ser det dårligt ud. Pressen er død. Undskyld, jeg siger det. Man siger, at pressen skulle være den svære statsmagt, ikke den store vagthund. Den store vagthund er død. Fordi de billeder, som jeg har vist dig her, det er helt åbenlyst, at der er et eller andet, der ikke stemmer. Og man skal ikke være professor eller have den lille sætteskibereksamen for at forstå, at der var 2 flyvemaskiner, men der var 3 skyskraber. Der er noget, der ikke stemmer, og vi har ikke fået en forklaring på det. Men jeg ved da, at der er folk på redaktionen der er grumme bange for at udtale sig alt for meget. Fordi så kan det jo være, at deres stilling bliver ledig. Og det kan være, at det er i mange andre institutioner også. Det ved jeg ikke noget om, fordi jeg har jo ikke troet. Men vi er simpelthen dømt til at være i den dialog hele tiden, hvor det mest voldelige, vi kunne sige, det er, at dialogen standser. At man forbyder dialogen, at man klipper den over, og man siger, nu er der ikke noget at tale om. Der er ikke nogen spørgsmål, der er ikke flere svar. Vi standser her. Det er først, når samtalen mellem enkeltpersoner bliver afbrudt, at vi er rigtig i knib. Ja, vi kan jo også vælge, ligesom den øvrige del af befolkningen, at holde vores kæft og lukke vores ører og lade som ingenting. Men nogle af os er jo så naive, at vi stadigvæk spørger, om det kan da ikke være den rette sammenhæng. Der må være en højere sammenhæng. Altså helt personligt, hvor står jeg? Jeg ved det ikke endnu, men jeg vil sige, jeg har ikke nogen grundlæggende tillid til USA. Og det er ikke utænkeligt for mig, at de ville ofre nogle af deres for at sikre deres fremtidsøkonomi. Og når jeg kan udtale mig så hårdt om USA, jamen så snakker jeg ud fra en følelsesmæssig oplevelse, jeg har haft af at være i Nicaragua under revolutionen og set, hvad amerikanerne rent faktisk var i stand til at gøre for at stoppe den socialistiske reform, der var i gang i Nicaragua i 80'erne. Jeg har set nedbrændte landsbyer, bombede skoler, så det er mig ikke utænkeligt, at amerikanerne selv kunne, udføre en aggression, hvis den kunne betale sig økonomisk. Altså så stor er min tillid til den amerikanske humanisme nok ikke. Men der har jeg så også været i feltet, kan man sige, eller ude i marken der i 80'erne, og virkelig set bagsiden af USA's baggård brænde. Så der er jo en indgroet antiimperialistisk, skepsis i mig, som selvfølgelig gør, at jeg ikke bare afviser den her undersøgelse med, det er konspirationsteorier, det er fuldstændig vanvittigt, og har du ikke noget andet at gå op i? Jeg har så mange gange oplevet, at de kritiske røster et eller andet sted repræsenterer en sandhed. Altså Tamilsagen, undersøgelsen, Udlændingestyrelsen,
miljødebatten. Altså gang på gang er der nogen, der ligesom må tage front og stille de ubehagelige spørgsmål med risiko for at blive boykottet, udelukket, berufsforbudt osv. Og det er jo et enormt sårbart sted at stille sig. Og derfor så tror jeg umiddelbart, at man reagerer med at sige, nej, tag det væk. Det er konspirationsteori, I er vanvittige, vi ikke har noget med det at gøre. For det andet er sindssygt utrygt. Det er et sindssygt usikkert felt at bevæge sig ud på rent følelsesmæssigt. For det er skræmmende, for vi har med meget, meget store globale økonomiske kræfter at gøre. Og mit fundament og min erfaring siger mig, at den økonomien altid vil være stærkere end, hvad skal man sige, humanismen. Desværre. Så endelig kom rapporten fra NIST, fra The National Institute of Standards and Technology, som vi har ventet på i 5 år. Den officielle redegørelse, tekniske redegørelse for, hvordan bygning 7 styrtede sammen. Den kom i august 2008, hvilket i talende stund er lidt over en måned siden. Og NIST forsøger i denne rapport, og det indrømmer de fuldstændig i og for sig åbenlyst selv, de forsøger ikke på at finde ud af, hvad der i virkeligheden er sket. De har den bundne opgave at skulle sandsynliggøre, at bygning 7 styrtede sammen på grund af brand. Og kun på grund af brand. Og den mekanisme, som de så foreslår til den videnskabelige og tekniske offentlighed, i form af en rapport på over 1000 sider, består i, at bygning 7 på 186 meter og på 47 etager og med en grundplan på størrelse med en lille fodboldbane styrtede sammen på grund af en almindelig brand i kontorerne i det nordvestlige hjørne på 12. etage. Det trækker bukserne ned på demokratiet. Det afslører det, vi allerede så småt er begyndt at ane, at det demokrati, som vi gladeligt eksporterer til andre lande, med og uden uniform, det i virkeligheden er udhulet indefra og endt med at blive et postulat, fordi man lader markedsøkonomiske kræfter afgøre, hvilke meninger, der kan komme til torvs, og hvilke der kan komme igennem, og man lader sig lægge låg på, så er bukserne trukket ned på demokratiet, så står vi på bare bund uden styreform. Mm-hmm. Og hvad skal vi så gøre? Så må vi sætte os ned og holde et møde, kan man sige. Jeg ved da ikke, hvad vi skal gøre. Det er jo altså hvis det er worst case scenario, at demokratiet simpelthen er et falsum. Og hvis det er det i USA, så er det jo med den nuværende regering, også herhjemme, vi er jo blevet en filial bare. Men så står vi på bare på. Det ved jeg sgu da ikke. Det ved jeg ikke, så må vi jo finde ud af, hvordan vi får det repræsentative demokrati til at være repræsentativt igen. Der er mindst én fred, der har vundet for hver eneste krig. Det er da meget sjovt. Altså, demokrati er et stykke arbejde. Demokrati er ikke bare en rettighed, vi har. Det er en forpligtelse. Ligesom i en bestyrelse, hvis man er medlem af bestyrelsen, så er man ikke kvalificeret, hvis man ikke har sat sig ind i tingene. Så dur man ikke. På samme måde i demokrati. Man skal læse sine aviser, man skal se sin tv-avis, stille krav til sin tv-avis, så den ikke kun bliver infotainment. Og så er vi nødt til at sige, at det koster altså noget tid hver eneste dag, hvis vi vil have et demokrati. Det kommer ikke bare flydende. Jeg har aldrig forstået, at man ikke kan lære, at krig er ingen løsning på noget som helst. Der er et hus oppe på taget, som synker i grus et par sekunder før resten af bygningen. Og den bygning oppe på taget, det hedder penthouse, hvad vil man kalde det på dansk, det ved jeg ikke, taghus.
står over en søjle, der har nummer 79. Så derfor er de nødt til at foreslå, at der må være noget omkring den der søjle 79, at der er sket noget. Det skal altså være den brand. Så de foreslår en mekanisme, som jeg ikke skal gå i detaljer med her, fordi den er selvfølgelig teknisk. Og en serie af begivenheder, der hver for sig er meget usandsynlige, eller som ikke er sket før. På det helt nære plan, så er det blevet besværligt at rejse. Man må dårligt have sit vand med. Og det siger, det er det helt nære. Alle mennesker oplever det, lige meget om de er optaget af politik eller ej. Og på det videre plan, har kampen mod terror fået lov at være et fuldstændig flammesværd foran hele vores hverdagsliv og det politiske liv. Og på det tredje plan, der kan man sige, at der blev der en udmærket og let opbakkelig grund til for USA at gå ind i Afghanistan og Irak. Hvad angår 11. september, så er der jo det at sige til det, at det, der kom efter Afghanistan, først og fremmest Irak for dansk vedkommende, det er bygget på en løgn. Og hvis noget er en løgn i en eller anden større kompleks sammenhæng, så får man altid, og bør man altid få den fikse idé, at der sikkert er noget galt meget tidligere i forløbet. Fordi det, der er på en eller anden måde beskidt, det er altid startet et eller andet sted på de forkerte vilkår, på de forkerte ben. Det har jo det at gøre med Danmark, at vi jo ligesom er allieret med Amerika, ikke? Vi deltager i den samme krig, som de har gang i nu, ikke? Og som måske ifølge konspirationsteorien jo var den anledning, som skulle til for, at den amerikanske befolkning ville gå med til en krig i Irak. Det vigtige er, at vi ved, hvad vi taler om, og at det frygtelige er, at i den tortur, man nu udøver fra USA's side, der er der, jeg havde nær sagt selvfølgelig, er der psykologer, der deltager, og også psykiatere. Og det er der jo mange andre steder i verden. Det er jo ikke fordi USA, jeg mener, der er mange steder, hvor der er meget mere tortur rundt om i verden. Lad os bare sige det. Der er op imod 100 lande, hvor der regelmæssigt er tortur, og man torterer for at beholde magten, for at bevare magten. Man torterer ikke for at få informationer. Man kan nemlig ikke stole på de informationer, man får. Man torterer, fordi man vil nedbryde mennesker, og man vil bevare sin egen magt. Og det er noget, vi har vist, at man vil. Og man har også vist, at man lige meget... Du kan ikke kæmpe imod tortur. Hvis du har børn, for eksempel, og de så lægger et papir foran dig, hvor der står, disse 8 terrorister, skriver du under på, er terrorister. Og du kender ikke navnene. Og du vil ikke, og du kæmper imod. Og så ender det med, at de tager din lille datter ind, eller din lille søn, eller din hustru, eller din mand, og så siger de, at vi starter voldtægten, ikke? Og vi bliver ved, indtil du skriver under. Og så skriver man selvfølgelig under. Og så er der andre 8, der kan tages ind, eller sådan, og sådan kan det fortsætte. Og så kan du bevare magten, ikke? Jeg har ikke den store tiltro til Bush. Jeg har slet ikke nogen tiltro til Bin Laden. Men der er en grund til, at Bin Laden, hvis han overhovedet lever, så er han et navn for en bevægelse, for nogle mennesker, som er hamrende mugne og sure over en verdensorden, som er ude af trit. Hvad der er mere interessant, synes jeg, i denne her sammenhæng, det er alle dem, der ikke har sagt noget. For prøv lige at tænke konsekvensen igennem her. Vi har at gøre med en gigantisk kontorbygning, der på amerikansk grund ville være den højeste i 30 af de nuværende amerikanske stater. Det er en kæmpestor bygning, som styrter sammen, fordi der er gået ild på et kontor. Det er en dagligdags begivenhed. Men konsekvensen for de mennesker, der har ansvaret for brandregulativer og for bygningsregulativer og alt, hvad der hedder dimensionering af højhuse, burde være øjeblikkelig og konsekvent. Fordi hvis NIST har ret i sin rapport, så skulle langt de fleste amerikanske kontorbygninger faktisk evakueres øjeblikkeligt.
9/11 var jo det, der bevirkede, at man fik Amerikas befolkning med på at gå i krig i Irak. Og det var det, som man jo behøvede fra amerikansk side. Man snakker om, at man behøvede et Pearl Harbor. Pearl Harbor var jo det, der bevirkede, at Amerika i sin tid gik ind i 2. verdenskrig. Ikke? Og det pudsige er, at en af Bushes første udtalelser efter det her, det var, hvor han brugte ordet Pearl Harbor. Ikke? Så altså, det er jo det, teorien går ud på, at man har skabt et Pearl Harbor for at få anledningen til at gå i krig med Irak. Og det er jo så det, som er så forfærdeligt, at folk ikke vil tro på det. Men tænk nu, hvis det er sandt. Og for den amerikanske regering, så må man konstatere, at der er også nogle interesser. Der er en interesse i forhold til at komme til Irak. Man får en interesse i at have nogle magtbaser rundt omkring, så man kan sikre sin, i det her tilfælde, olieforsyning. Men sandheden er den, at det er alle os andre, der sidder i klemme i midten. Og det er vores opgave at sørge for, og svære opgave at sørge for, at der bliver gjort noget ved det. Ikke nogen torturmetoder, der kan overraske mig mere. Det er så perverteret, og så modbydeligt, og så ægelt. Og det er mod børn også, og børn, der ser forældrene blive torteret, forældrene, der ser børn, som jeg også fortalte. Ikke? Altså, der er intet, der kan overraske mig. Det er der altså ikke. Jeg kunne forestille mig, at man under 2. verdenskrig, under selve krigen, der tror jeg, at der langt de fleste mennesker simpelthen ikke troede på, at Hitler så systematisk udryddede jøderne i milliontal. For den tanke var simpelthen så forfærdelig, at det var der ikke nogen, der kunne få sig selv til. Det var der intet menneske, der kunne gøre. Så derfor troede man ikke på det. Og måske er vi oppe i den klasse med det her. Og jeg må sige, at jeg tager hatten af for Niels, som ligesom har lagt sig det her på sinde og synes, det er vigtigt at fortælle os om det. Og samtidig lægger ryg til alle de slag, han får i den forbindelse. Ikke? Når jeg går ud og lufter de her tanker og prøver at dele det her materiale, som jeg jo er blevet indviet i ved at gå til Niels Harits foredrag. Og det er meget, meget pirligt, selv i min egne kreds af kritisk tænkende mennesker. Jeg synes, det er flot. Det er rigtig flot af Niels Harit, altså, at han bliver ved og ved og ved. Fordi der skal jo en kraft til at blive ved, mens ens omgivelser og ens kolleger og det hele mere eller mindre ryster på hovedet og synes, at man er ved at blive gal. Det er angstprovokerende at få sat så grundlæggende en tvivl ved, hvem er det, der er ofre, og hvem er det, der er bødler i den her sag. Justice heals, retfærdighed helbreder. Det er faktisk rigtigt, retfærdighed helbreder. Og det er det, jeg så gerne vil have med Bush og Rumsfeld. Retfærdighed. Det er det, vi arbejder for. Så det er en stor tilfredsstillelse for mig, at Rumsfeld han er blevet indkaldt til Illinois. Man har anklaget ham for at være torturbøddel, og det gør man i henhold til FN's konvention mod tortur. Og det gode ved den konvention er, at lige meget om han så bliver 100 år, så kan man indkalde ham, og så kan man få ham dømt, hvis man finder det rigtigt, og det er det selvfølgelig. Jeg har meldt mig også som vidne. Bush har været indkaldt i Vancouver, har han været anklaget af nogle modige jurister der, også som torturbøddel. Og det fortsætter, fordi vi kan få dem dømt, også når de bliver rigtig gamle. Hvis det er sådan, at et højhus kan styrte sammen på grund af kontorbrand, så skal der bygges helt anderledes fra nu af over det hele. Og jeg tør slet ikke nævne de stakkels forsikringsselskaber, som nu må opdage, at alle de højhuse, som de troede, de fik forsikring for, nu faktisk er underforsikrede. Og de kunne
få en meget, meget højere præmie, fordi risikoen for, at de skulle styrte sammen på grund af brand, nu er blevet meget forstørret. Man skal hele tiden tænke på, at NIST er den højeste autoritet inden for det her område i verden. Så når de udtaler sig om de her ting, så kan det ikke bare ignoreres af Danmarks Tekniske Universitet, eller af Statens Byggeforskningsinstitut, eller alle de andre steder, hvor der bliver undervist i bærende konstruktioner og brandsikring i Danmark. De her personer har alle sammen været tavse. Og hvordan skal det så forstås? Hvis vi ikke får en reaktion fra DTU, hvis vi ikke får en reaktion fra de andre myndigheder, der er ansvarlige for bygningssikkerheden i Danmark, og som underviser i bærende stålkonstruktioner. Hvis vi ikke får en reaktion fra dem, så betyder det, at de ignorerer NIST-rapporten. Så med deres tavshed siger de i virkeligheden, at det er løgn.